Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra Teknomulen, der spørger, er du i familie med Hyggen? Og Hyggen, det er nok Hyggen HD, du mener, det er Michael, tror jeg, han hedder. Nej, det er jeg ikke. Jeg får tit at vide, at jeg ligner ham, og ja, det er bare beåret over og sådan noget. Men nej, det er desværre ikke. Jeg ville egentlig gerne være det, fordi så havde man da sin samme interesser og sådan noget, men nej, det er jeg ikke. Ja, jeg håber, at du også svarer på de spørgsmål. I kan stille flere spørgsmål hernede, og I kan abonnere lige heroppe, hvis I har lyst til det. Hej!